Vi skal lige snakke lidt om dansk jødisk kulturarv, og hvorfor det er super vigtigt og relevant for os alle sammen i dag. Vi står jo herinde i den her meget udefra set meget almindelige bygning, men lige så snart man træder indenfor, så ser det meget særligt ud. Det er jo en masse skæve vinkler, og det er tegnet af en, der hedder Jan Libeskind, som er en amerikansk-polsk arkitekt. Og da han skulle tegne det her sted, så spurgte han lidt ind til, jamen, hvad er det særlige ved dansk jødisk historie? Og der faldt han jo over oktober 43 og de danske jøders flugt til Sverige. 99% af de danske jøder overlever 2. verdenskrig, og 95% gør det ved at flygte til Sverige. Så han valgte simpelthen, at vores interiør skulle være svensk birkefiner som en reference til Sverige. Gulvet er også lagt med nogle referencer til skibsdæk. Så er vi jo inde i den her bygning, som er Christian IV's gamle galejhus. Christian IV er den første, der inviterer jøder til Danmark. Danske jøder har jo en meget lang indvandringshistorie i Danmark. Vi skal tilbage til 1600? Ja, starten af 1600-tallet. Med de allerførste ankomster, dem der bliver inviteret af Christian IV, og som er med til at finansiere krigshavnen, som er det område, vi jo oprindeligt ligger i. Ja. Hele det her område på Slotsholmen, hvor vi er noget Christian IV bygger. Hele huset her er noget, han bygger. Han inviterer dem til Danmark, og de kommer, og så har man jo ligesom åbnet døren for, at der kan komme en indvandring af jøder til Danmark. Og der er på det her tidspunkt så oprettet byer, der har religionsfrihed. Fredericia som en nøgleby til det. Det er jo netop en af de mange kongelige privilegier, de her jøder, de allerførste hofjøder, der bliver inviteret til Danmark, de opnår. Og deriblandt religionsfrihed, fordi på det her tidspunkt, var det jo ikke noget, der hed. Overhovedet ikke. Og det var helt usædvanligt, at man tillod det, og det var også, rakte ham også lidt på kant med kirken, den gode Christian. Ja. Men så på et tidspunkt, så får man jo nogle nye konger, og der er det faktisk, at den her meget fine opsats kommer i spil. Den er givet fyldt med guld til en af de danske konger i en forhandling om at få lov at bevare de her kongelige privilegier, få lov at bevare religionsfriheden. Vi er kommet til anordningen. Ja. Vi er sprunget fra 1600-tallet og så hele vejen op til 1814, hvor anordningen kommer. Ja. Anordningen bliver så nøglen til, at de danske jøder bliver danske. Der er en masse ord, man går ind og laver om på, ikke? Det skal ikke hedde en begravelsesplads, det skal hedde en kirkegård. Man går ind og dikterer, at for eksempel alle protokoller skal føres på dansk, så myndighederne kan tjekke op på, hvad for nogle borgere er det, vi har i landet. Og det er her, vi begynder at se de tidlige tegn i Danmark til borgerbegrebet faktisk. Man rykker den her minoritet fra at være en nation inden for en nation, altså en dansk nation, til at gøre dem til en helhed og en del af Danmark, gøre dem til danskere. I august 43, der har vi det, vi kalder oprøret. De store optøjer i Danmark. De danskerne er blevet rigtig, rigtig trætte af besættelsen, og vi har de store strejker. Og det betyder også, at samarbejdspolitikken kollapser. Så det hele falder sammen. Og det betyder også, at så får den rigsbefuldmægtige i Danmark, Werner Best, mere frie hænder, og han vil så introducere en løsning i Danmark også, nemlig udryddelsen af de danske jøder. Vi har en jødisk gruppe, der tog ansvar for sig selv, og faktisk vælger selv at flygte. Og derfor er det rigtig vigtigt for os her på stedet også at understrege, at ja, de danske jøder fik rigtig meget hjælp af danskere, men de gjorde også rigtig meget selv. Der er også nogen, der betaler helt kontant en meget høj pris for deres flugt. Ja. Det er i oktober måned, kan vi se, at der er nogle helt enorme priser for enkeltoverfarter. Og vi har faktisk her en masse ting, der knytter sig til flugten. Ja. For det var jo også rigtig mange, der ikke faktisk kunne skaffe de her penge, så de vælger jo at betale på nogle andre måder. Vi har for eksempel en bøsse minebøsse, som er sterlingsølv, og som er jo et arvestykke, utvivlsomt. Den har været brugt som betaling for en overfart. Og altså, sådan et sølvskrin eller sølvbøsse fra i sterlingssølv i 43, det har jo været en mindre formue.